Hej alle sammen. I dag vil jeg lære jer, hvordan man lægger falske øjenvipper. Hvad man har brug for til dette er en lille saks, eller bare en saks til at kunne klippe dine øjenvipper, så de passer til dit øje. Og hvad du også har brug for er eventuelt en pincet, og noget lim, og selvfølgelig dine øjenvipper. Eventuelt, hvis du ønsker, så kan du også tage en eyeliner, hvis du vil have, at dine vipper sådan skal blende ordentligt ind, hvis man ikke er så god til det og mangler lidt øvelse. Og egentlig har jeg også brug for jeres mascara, som jeg bruger til dagligdagen, fordi at de skal starte ud med at have eyeliner på. Undskyld, det hedder mascara. Start ud med at have mascara på. Så der ligger jeg lige nogle lag. Så det her, det gør, at øjenvipperne, de passer mere til. Så blænder de så bedre ind, nemlig. Hvad vi skal starte ud med, det er at bøje dem, så de passer til øjet. Hvad vi gør, det er, at vi ruller rundt med dem, tager dem i hver hjørne, og så laver vi en bue. Der er også nogen, der kan lide at gøre det rundt om en finger. Og så holder man dem bare, og så får vipperne så den kurve, den skal have, sådan at den passer bedre til dine øjne. Hvad man skal forstå med øjenvipper, her kan man så ikke se det, men det er, at man skal beholde den korte del. Den, der skal være på dit øje, så den korte del, den skal du gemme. Fordi det er den, der går inderste øjet, den med de mindste hår, de går i det inderste øjet, for at det kan blende ordentligt ud, og så skal det selvfølgelig blive længere og længere, jo længere ud det kommer. Så pincetten, så tager vi pincetten. Upsi. Og sætter dem fast. Og hvad du skal se så, det er, prøv lige at zoome ind. Men hvad jeg skal se, det er, om der er noget, der går sådan længere ud. Når du har sat dem fast. Sådan der. Så kan I godt se, at der er noget, der går uden over øjet. Og det skal så trimmes. Så tager vi fat der. Og så her skal vi så bruge vores lille saks. De skal trimmes, så de ikke generer øjnene, og dine vipper, de kommer også til at holde længere tid. Eller være på dine øjne længere tid, hvis de nu passer. Så jeg skal altså klippe så meget her af, fordi mine øjne de ikke er så store. Så, nu kan jeg i hvert fald se det, jeg snakker om med, at det inderste. De mindste, de skal gå inderst, og de længste yderst. Så hvad vi så skal nu, det er, at vi tager vores lim. Og den her lim, det er sådan en, der skal den skal lige bruge noget tid til at klistre ordentligt. Det går an på, hvad lim du har, selvfølgelig. Ved det her punkt, der kan du så vælge, om du vil tage eyeliner på eller ej. Jeg vil vise jer et øje, hvor jeg har eyeliner på, og et andet øje, hvor jeg ikke har eyeliner på, sådan, hvor jeg påfører dem. Så hvad jeg starter ud med, det er, at jeg bare tager noget eyeliner på øjet, og den her del vil jeg så skip, fordi det vil tage alt for lang tid for jer at se. Så ja, jeg putter lige eyeliner på det her øje, og så kommer jeg tilbage. Men hvad vi gør nu, det er, at vi tager limen. Og det tager virkelig øvelse at lære det her. Og egentlig så skal man også bare tillade sig selv at grætte en del, fordi at øjenvipperne, de skal nok komme på et tidspunkt. Hov. Så kan det godt være, at vi skulle bruge vores pincet igen. Jeg er vant til at bruge fingrene, så. Men der er mange af jer, der godt kan lide at bruge pincetter, så det synes jeg, det vi skulle prøve. Så først så lægger man den bare på. Og så rykker man dem bare, så de kommer så tæt på din hårlinje som muligt. Vippelinje.
Og så kan du bruge dine to fingre til at sådan klemme dem sammen. Først putter man dem jo på i midten, og så kan man sådan rykke dem, så de passer til det yderste øje. Herefter så tager du dem så og placerer det, så de er så tæt på vippelinjen som muligt hernede. Og så tager du toppen og gør det samme øverst. Og så har du så dine vipper på. Så det prøver vi lige med det andet. Så har jeg så det næste par. Jeg kører den igennem limet. Flot engelsk. Dansk. Flot engelsk dansk, whatever. Jeg kan ikke snakke lige nu. Så er der et lag der. Og så lægger vi den, som sagt, på først, og så rykker vi på den, så den passer til enden af øjet. Og så bruger vi så tid på at få den her del til at sidde ordentligt på. Og så bruger vi tid på at få den øverste del til at matche op også. Og så det bliver man så bare ved med at lege med, indtil at det er tørt. Man skal bare lige huske at tillade sådan en slags lim her til at tørre ordentligt først. Og blive ordentligt klæbrig, før du begynder at lege med det. Det havde jeg så ikke lige gjort, og det er også det, der gør, at det er så besværligt at holde styr på vipperne, fordi de glister ikke ordentligt fast lige nu. Så må man bare lege ind til, at de faktisk gør, som du ønsker. Sådan der.